Det afhænger meget af, hvad der kommer. Ja, nogle gange har det været lidt samme spørgsmål. Men så ret vejen har været lidt anderledes, fordi jeg har taget udgangspunkt i et andet pensum. Strengthening your faith meditation. Jeg er bare glad for, at vi har lidt tid. Jeg synes, det bliver så langtrukket, når man har... Jeg sætter rundt rigtig, jeg husker så. Der er ikke nogen, der kigger. De sagde, det er det der navn og sådan noget. Fordi det, der sker med sådan noget stof, noget, ikke, det er, at bossen har altid et cover name, og hvis vi er af...
Så står de bare på den anden side og tænker, what the fuck? Hvad er det for en, du har valgt? Peanut. Hvad? Jeg synes virkelig, det var et godt opgivsæt. Ja. Hvad er der omskrevet der? Det er kun lige min. Den her, ikke? Ja. Og så havde jeg besvarelser. Det er så folks besvarelser, ikke? Oh, og så havde jeg eksamensopgaver. Hvorfor så I kigger sådan på mig? Jeg har ingen konklusion med. Eksamen er allerede over. Jeg er slet ikke troligt. Hvad laver du? Ja, du skal filme den vej. Jeg skal filme den vej. Ja. Strengthening your faith meditation. Sit comfortably. Jeg er så tørstig, at jeg overvejer at købe flere drikke. Det er ikke for lyst, kun det er ikke lige, men det er smidt ud. Er du glad for det? Ja. Det ligner frisk, er det ikke hende? Okay.
spise aftensmål sammen, ikke? Men bor hun også her i hjemmet? Ja. Så hun lever sikkert meget over. Og det er på alle, every single one, selv hvis der er sådan der.